I en situation, hvor en bestemt medarbejder er færdig med sin del af arbejdet på en bestemt aktivitet, så kan det være en fordel at lukke for medarbejderens mulighed for at aflevere flere timer på aktiviteten. Det er kun for den ene medarbejder, at aktiviteten bliver lukket. Medarbejderens adgang til at aflevere timer bliver spærret fra dags dato. Det vil sige, at medarbejderen vil kun kunne aflevere timer på aktiviteten fra seneste afleveringsdato og så frem til lukkedatoen. Og du kan se medarbejderens afleveringsdato ud for navnet her. For at lukke af for en medarbejder på aktiviteten, så skal du højreklikke på aktiviteten og vælge Rediger bemandingsplan. Her får du en liste over de medarbejdere, som allerede er bemandet på aktiviteten. Klik på den, du vil lukke for, og så på den røde pære. Nu bliver der lukket af for den medarbejder.